Turner på scenen. Vi skal have endnu et nummer fra hendes nye LP, Foreign Affair. Og hvis der er nogen, der kan levere en kærlighedssang med power, så er det hende. Prøv at lytte her til I Don't Wanna Lose You. I'd like now to do for you a song that I do hope that you know, my latest single, The Best. The best. I call you, I need you, my heart's on fire.
se, at hun... jeg synes, at skæler pindet lidt fra os, der er jo ikke. Ja. Nå. Ja, vi skal sige tak til... Vi skal sige tak til Tina Turner, hvis man overhovedet hører os. Ja. Og vi mener om, at ikke nok har hun power, men også en utrolig tiltrækningskraft, ser det ud til. Så vi må sidde nu her helt alene og sige tak for i aften. Også tak. Der har stået en avis i dag, at jeg var den heldigste kartoffel i Danmark, fordi jeg fik lov til at snakke med Tina Turner.